Hej. Hej Victor. Hej. Hej Kasper. Så hvad er det, vi skal spille nu? Fortnite. Og hvad er det, vi skal prøve på i Fortnite? At vinde? Ja, Ja. ja. Okay, lad os trykke ready op, og lad os prøve det her. Hej folkens. Ja, der er derude. Det her er min første video. Så vil I ikke nok være sød at like og subscribe. Det vil Victor rigtig meget. Og vi så stor Ja, pris på det. det er også min første video, som jeg har sagt. Ja. Og hvorhen vil du gerne lande? Kasper, det har jeg sagt, du gerne må bestemme. Okay. Lad os lande ved... Lad os lande ved Warrior Watch. Det er Okay, et ret sejt sted. så lander vi der. Ja. Ja, der er jo derude, der ser med lige nu. Vil I gerne vide, hvor mange år jeg er? Jeg er 8 år. Er du Jeg er 8 år. Hold Ja. da op. Så Det er måske ikke så meget. Ja. Men jer, der ser det derude, skriv det lige ned i kommentaren, hvor mange år I er. Ja, hvor gammel tror du folk er? Ja, måske er der en, der er 4 år, eller 5 år, eller 6 år. Det kan være. Det skal være. Der er en spiller her på mig, Victor. Men der er også en spiller ved mig. Okay. Så tager vi en hver. Jeg skal... Ah! Han død. Ja, det var ham, der var med mig. Super. Kommer ind til her. Nå. Jeg faldt med. Vi tager ham sammen. Ja. Han død. Jeg gad ikke lige at hoppe ned til dig, fordi så er jeg vist liv. Og måske dø. Det skal vi helst ikke have, nej. Nej. Hey, Kasper. Ja. Ja, nu får jeg lige fuld blå. Sådan. Okay, der er en teammate her i området et sted. Ham skal vi lige sikre, at der ikke gør os noget ondt. Dernede. Ja. Jeg tog dernede. Hvor? Dernede. Ja. Jeg har bare lige sådan en der giver liv på til os. Sådan en har jeg på ryggen. Så bare mist alt det liv og blå. Ja. Ikke alt. Jamen lige indtil Heller det ikke for næsten meget. galt. Okay. Nå, Fordi den døde giver ikke hernede. fuld blå. Nej, okay. Lad os prøve at tage dig hen til Floodgate. Hvor mange fik du? Her. Jeg har fået 4 indtil videre. 4 personer. Nej, hvor mange skud? Hvor mange skud har du i den? Jeg har 18. Hvor mange har du? 18? Ja. 25. Hvem er det, vi bytter? Det kan vi desværre ikke. Det er fint nok sådan her, bare rolig. Jeg finder flere skud. Kom, vi kan bruge en zipline herovre. Godt. Ja. Det her sted kender jeg. Hugo, det her er faktisk det bedste sted, det her er faktisk det bedste sted, jeg overhovedet har fået våben. Det er fordi, der er en, der døde med guldvåben deroppe i toppen, der ved vandfald. Nej, ikke her. Jeg tror, det var et andet vandfald. Så var der en, der døde et sted. Han havde rigtig gode ting, men jeg tror ikke, det var deroppe. Det var ikke deroppe. Den spiller her med mig, Victor. Det var i hvert fald, jeg tror, det var tæt på her. Okay? Jeg har slet ingen skud tilbage. Okay. Har du skud? Ja, det går nok. Jeg skal nok. Jeg har masser af skud. Jeg har 16 skud. Og en til der døde. Hey! Du tilbudte mig væk derfra. Undskyld, det så jeg ikke. Nu bliver jeg nødt til at svømme derover. Ja. Jeg tror, de andre spillere, de løb væk herfra. Jeg ved det ikke helt. Ja, måske. Ja. Eller så er det bare os, der ikke kan se syner. Eller så er det bare os, der ser syner. Det kunne godt være, ja.
Jeg kommer nu. Værsgo. Der er en på bakken, Victor. En deroppe. Hvor? Er det deroppe? Ja. Okay, men så er jeg i gang med at få alle de her ting. Hold da op, der er gode ting. En død heroppe. Der er en til herovre. Okay. Jeg er lige dernede, Victor. Lige dernede. Jeg er mega tæt på ham, så. Jeg har ikke engang dræbt en indtil videre. Næh, det er teamwork, det her. Det er fordi, at jeg prøver bare at få gode ting til os. Yeah. Så vi kan vinde. Hold op, der er mange, der har de der over i hjørnet, ikke? Der har været. Der er den der krone. Der er der flere hundrede, der har. Ja. Yeah. Den her med mig. Der. Ja, jeg skal nok. Nå. Ja, han døde. Jeg skal nok dræbe ham, hvad jeg lige vil sige. Ja. Så godt. Kom, lad os hoppe på toget herovre. Ja, lige der. Så vi kan nå det nu. Det tror jeg ikke, jeg kan. Nej, det kunne jeg heller ikke. Jo. Der er en bil der, Victor. Den kører også ud for cirklen. På. Kom her. Den kører ud for cirklen. Nej, okay. Nej. På bilen herovre. Bilen her. Nu er jeg gerne styre. Hov. Jeg har skadet ham. Nice. Ej. Find en bil, Victor. Så skal vi prøve at jagte dem. Jeg kan ikke se nogen bil. Nej. Nej, det kører ikke den her vej her, Victor. Der er en bil til dig. Ja, de er Nej. Ja. Lad os lige køre ind for cirklen. Ja. Vi er inde. Ej, jeg troede lige, herovre. jeg kunne lave en salto. Herovre, Victor. Derovre. Ja. Er de over ved dig? Der er en her eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Jeg dræber ham, okay? Nej, han døde. Nå. Der var flere herovre. Kom, den her vej. Okay. Lige herovre burde der være nogen. Jeg hører lige lidt musik imens. Okay. Hvis du finder en motorcykel, så bare sig til. Der er en motorcykel der. Hvor? Lige der. Ja, yay, juppie, yay. Hold da. Godt. Og så gjorde du ikke bare det der. Ej, jeg mistede den. Nå. Kom, der burde være folk lige heroppe. Nu ser vi den her motorcykel kan. Nej. Hold da om. Lige her, Victor. Jeg tror, det var der, når de kørte hen. Godt, der er en, der er død. Og på bakken, pas på. Pas på, Victor. Hold da om. Det var vildt. Jeg tager dig op, Victor, og kigger lige hurtigt. Ja, jeg kigger også lige hurtigt. Jeg tager lige din bil. Det gør du bare. Han er her stadig. Efter ham, Victor. Ned til ham. Sådan der. Nu kan du endelig få en krone. Ja. Ikke dårligt. Hvad havde de af ting herovre? Sådan. Så. Hey, du har fået en krone. Jeg har fået en krone nu. Du skal få noget shield, Victor, dem her. Hvordan der er en der?
Nice. Det var mig, der lige gjorde det. Ja, fedt. Så er det lige der, når du var ved at skyde ham. Ja. Nå, kom, lad os prøve at fortsætte. Jeg kigger lige, hvad han har. Vind, Oh yeah. Må jeg gerne styre? Ja, det er min tur. Okay. Oh, nej. Ja, der er 2. Skal du da køre hen til den? Jeg har så lige den ene, okay? Men du dræbte ham. Ja, Hey, der er en bil. og en bil til, ja. Jeg tager lige en lægkit. Shit. Han er god af mig, Victor. Jeg skal lige have en lægkit. Oh my god. Sådan der, så er jeg klar. Ja. Hold da op. Det må jeg nok sige, jeg har bygget. Ødelæg det hele. Ødelæg bunden. Okay. Jeg kollapser bare det hele. Ja, gør det. Hop lige deroppe. Det er snart kollapset, okay? Ja, Går måske et lille stykke tid. det er okay, det er okay. Jeg har taget det meste. Han døde. Ikke ødelæg det. Okay. Godt gået. Mangler også kun. Er klar? Jeg kollapser Ja, det. ødelæg det hele. Der er måske lidt mere, end det står på. Okay. Så burde det falde ned. Ja. Sådan der. Godt. Kom en bil. Hvor mange skal der lige komme? Der er rigtig mange. Vi se. Skyd den. Nå, de er væk. Nu. Hold op, jeg ramte den mange gange. Hold det op. Godt gået. Kom Victor, lad os prøve at tænde musikcirklen. Jeg skal lige have den her. Det her svær. Okay. Jeg mener, Skjold. skjold. Skjold, ja. Har du det? 50 af det? Desværre ikke. Hvor meget har du? Jeg har 50 i alt, men jeg mangler også 50. Og der er 2 der, Victor. Det mangler jeg også. Jeg teknoloterer. Ej, det er ikke noget. Der er 2 spillere herovre. Jeg tog blokerer. Jeg teknoloterer. Jeg tog måske lidt for tæt på. De er døde nu. Ja, Victor, vi kan bruge den her. Kom her. Sådan Det er mit svær, du lige samlede op. Nå, har du brug for den? Oh. Nej, det har jeg ikke. Jeg har et svær. Okay. Super. Hvor skud de fra? Derovre. Ah. Kom. Har jeg noget næsten? Jeg ved godt, hvor den ene er. Deroppe. En ramt 120. Oh. Jeg skal lige have noget blå. Blå. Bilen kommer nu. Er det den bil, du havde? Ja, De har stjålet din bil. det kan jeg godt se. Jeg står herovre og gemmer mig. Han har 1 liv. Et stykke liv. Ja. Han har været ude, Nu tror jeg. sprang den. Jeg bruger lige mit svær. Jeg bruger også mit svær, ja. Dernede. Sådan der. Sådan der.
Der er 2 spillere tilbage. Ja, det er et hold. Jeg kan høre en bil. Ja, der løber en Det er der. nok bare min hjerne. Hvad? Ramt 60 derovre. Du er næsten helt ude for cirklen. De begge to ramt 60. Jeg synes, jeg kan høre en bil. De ramte 60 Er du ude for igen. cirklen? Nej. Her på den her bakke, kom. Nå, der er ude af ham. Hvor det der ikke til på? Ramt 63. Stod lige her. Nok er en død i stormen. Nå. Han er nok herovre. Ja, en af dem er død. En tilbage. Kom, den er derovre, Victor. Kom, lad os prøve den her vej. Nej, han er her i området, Victor. Pas på. Han er her et sted, nok inde i huset og gemmer sig. Og venter på os. Lige præcis. Kigger lige over i et gemmested. Jeg kigger lige over i et gemmested. Ja. Han skyder. Ja, der er mig, der er mig. Det er uheld. Nå. Han er ikke her. Jeg ved, hvor han da være. Han må være ude for stormen. I stormen. Så. Han er her et sted, Victor, i cirklen. Han har medaljen, det er derfor, den kan gemme sig. Jeg har også medaljen. Ja. Jeg tror rigtig gerne, han gider at vinde. Det tror jeg også. Jeg tror lige, jeg går ind for cirklen. Ja. Jeg glemte helt, at jeg havde mit sværd. Så jeg løb bare med et våben. Han er dernede. Ja. Har du ham, Victor? Jeg skal nok. Han kommer ud fra cirklen. Ja, han er om bag rampen der. Så smadrer jeg bare den. Ah! Han er ramt for 64. Han er gjort usynlig. Ja. Jeg ramte ham. Kom op på bakken. Skal vi gå ned til ham? Det tænker jeg ikke. Han er lige her, Victor. Hvor? Han løber lige her. Sådan. Yay! Godt gået. Nice. Kasper? Ja. Jeg tror ikke, der er blevet den her video for i dag. Ja, det tror jeg også. Det var en god runde, jeg havde med dig, Victor. Ja, nu har vi begge kronerne. Ja, Så det går bare vildt godt. det gør det i hvert fald. Det kan være, hvis den her video får 1000 likes, Nej. så laver vi en likes. til. 10 likes, Victor. 10 likes, Ja. så laver vi en til. Lad os sige 10 likes, ja. Okay. Ja, så laver vi en til video af det her. Okay. Så der ikke er noget at sige end hej hej. Hej hej.